Igen. Nej, det bliver du. Han stopper. Ej. Yeah! Og det er sjendemål. Frederikke. Nej, Frederikke. Frederikke, han skal bare se bolden. Ja. Frederikke, hun har scoret et vildt flot mål. Ej. Det er god. Det var godt. Skriv mig, Christian. Nu skal du snart til at hjælpe mig, Frederikke. Hva? Så. Tak ham. Ej. Og så løber du bare med bolden. Og hvad gør vi så? Og så skyder du. Ej. Godt, Frederikke. Klart, Frederikke. Ja. Nej, Frederikke. Nå jo. Det er fordi, jeg skal på mål. Ja. Ej. Hvad så, Frederikke? Så skyder du igen. Ej. Ej. Så. Nu kommer Messi. Den bedste skal du score 2 mål. Nej. Ej. Frederikke, her Frederikke. Ej. Nej. Den igen, Frederikke. Nej. Nej.